Hvordan går det med dit liv? Er det fedt? Hvordan går det på jobbet, eller det du ellers går og gør, for at du realiserer dig selv? Gør du en forskel, eller er det sådan lidt fæsent? Hvordan er det på hjemmefronten? Fungerer du som far? Fungerer du som kæreste? Fungerer dit parforhold? Er det fuld af spænding og tænding og sjov? Dybe samtaler? Får du realiseret dig selv? Er du den bedste kæreste, du kan være? I det hele taget får du nok ud af dit liv. Gør du det, der skal til, for at du har det, som du gerne vil have det? For at du gør den forskel, som du i virkeligheden kan gøre? Eller er det sådan, at du går og chatpisser det lidt væk? Har du det sådan, som du gerne vil have det, eller kæresten blevet lidt for sur, eller lidt for moragtig, og der er lidt for stor afstand til ungerne, og jobbet giver heller ikke rigtigt det skal? Er der noget, der trykker, så gør noget ved det. Det kræver, at du tager kigge på dig selv. Hvordan du i virkeligheden har det. Dels som menneske, men selvfølgelig også som mand. Mandecoaching og mandeterapi er en lille smule anderledes. Lidt mere direkte. Lidt mere handlingsorienteret. Udover hvordan du har det, og hvad du føler, og hvordan det går, så kigger vi også på helt konkrete værktøjer. Helt konkrete redskaber til at gå hjem og lave forandring lige nu. Til at blive en lidt skarpere, lidt bedre, lidt mere autentisk udgave af dig selv. I stedet for at chatpisse livet væk. Men det kræver, du tør.